Hej, jeg hedder Morten Kåre. Jeg er osteopat her ved Fysio Danmark i Herning. Har du slået hovedet, så prøv at lytte med her engang. Du er ikke den eneste. Cirka 25.000 danskere har hvert år fået sig en hjernerystelse. Og heldigvis, så for langt de fleste, så kommer de så efter 1 til 3 måneder. Men 35% oplever langvarige symptomer, som balanceudfordring, hovedpine, træthed. Hvis det er noget, du kender til, så er det ikke unormalt. En hjernerystelse kommer som hovedregel af, at man enten slår hovedet, eller at den får et vrid. Og det kan ske ved enten du er faldet, eller at du er blevet, lad os sige, taklet i en sport, altså hvis du har fået en takling i fodbold, eller hvis man har været i et trafikuheld. Og når man får sådan et impact, jamen så, selvom det kan være et lille tryk, man får sig, så inde i hovedet, der kan det være ret markant. Og de her ryg og vrid og hjernerystelser, de kan gå ind og udfordre balancecentret. Det kan gå ind og udfordre dit samsyn, hvordan det er, at øjnene de fungerer. Det kan gå ind og udfordre hele dit nervesystem, måske endda også dit hormonsystem. Så som osteopat, der går jeg ind, og så tester jeg alle de her systemer. Jeg tester også dine muskler, jeg tester også dine led, men også alle de andre systemer her, for at lure, hvorhen er det, at du er udfordret, for at hjælpe dig så meget som muligt. Så hvis det er en nyopstået hjernerystelse, inden for de her korte perioder her, så vil jeg hjælpe din krop til at blive optimeret, så dens helingsproces sker så godt som muligt. Er det en længerevarig hjernerystelse, du har der, jamen så går vi igen ind og tester og ser, hvad for et system er det, der er mest udfordret. Og ud fra det ser om vi kan lindre dine symptomer, så du får færre udfordringer, og derved nemmere kan komme tilbage til din hverdag. Så hvis det lyder som noget, du synes kunne være spændende, så prøv at booke en tid her nedenunder via linket, og så vil jeg gerne give 30% på den første osteopatiske behandling, hvis du skriver hjernerystelse. Du skal skrive det i kommentarfeltet, når det er, du har booket din tid, så ved jeg, at du har set den her film. Jeg håber, vi ses. Hej.